Jeg vil godt fortælle om en oplevelse, jeg havde for en del år tilbage. På det tidspunkt, der arbejdede jeg i en café inde ved Halmtorvet i København, og arbejdede med narkomaner og prostituerede derinde. Hver aften så gik vi ud med kakao og kiks eller kakao og kage til de prostituerede, der var, eller de narkomaner, der var, og fik en snak med dem. En aften klokken 8, tror jeg, den var, der var vi nede i Skelbækgade, og der kom vi i snak med en pige, ung pige, som er prostitueret, og hun fortæller, at hun har tandpine, og hun har haft tandpine i flere dage, og har rigtig ondt, kan man se. Og vi står og snakker lidt med hende, og så spørger jeg, om jeg må bede for hende. Og så siger hun, jamen det troede hun ikke på, så det var ligegyldigt. Men jeg blev alligevel ved med at spørge, om jeg ikke måtte bede for hende, og til sidst så sagde hun, jamen det må du faktisk gerne så. Og så bad jeg for hende, og ganske kort, og så gik vi videre, og var igen så ude på en tur kl. 22 samme aften. Og da vi kommer ned i Skelbækgade der, så er der en, så kan jeg høre en, der råber mit navn længere op ad gaden. Og så kommer hun løbende ned, og så siger hun, hey, nu skal du høre, da du bad for mig, så forsvandt smerterne, og jeg har ikke haft noget som helst tandpin siden. Så, og det var jo et kæmpe mirakel, at hun får lov til at opleve, at tandpinen forsvinder, men også et mirakel, som fortæller hende, at Gud findes.